Peter, på vej mod Malaysia og Thomas Cup. Hvordan er din egen status, din egen form lige nu? Jamen, jeg er faktisk rigtig godt tilfreds. Det har været et hårdt forår med mange kampe og mange turneringer. Og den form, jeg har haft, nu skal vi se, om vi ikke kan få det sidste ud af den. Så det har været lidt at passe på mig selv her i de sidste halvanden uge efter holdfinalen og turen, den lange tur hjem fra EM i Manchester. Men jeg er rigtig godt tilfreds med, hvordan kroppen har det nu. Og føler mig klar til at levere en rigtig god præstation derude. Om det er nok til at vinde min første hersinger, det er nogle hårde modstandere, jeg står overfor, men jeg er i hvert fald klar til at give alt, hvad jeg har. Nu er det jo en holdturnering, kan man sige. Hvordan er de realistiske muligheder for det her Thomas Cup-hold? Jeg synes, at vi har nogle rigtig gode muligheder for at lave noget stort. Vi ved også godt, at vi har nogle hårde modstandere, og vi ved også godt, at Kina de er favoritter til at vinde det her. Men det er meget, meget vigtigt at have for øje, at vi på en god dag, der kan vi slå alle hold, inklusive Kina. Og det er der ikke mange hold, der kan i verden. Og jeg tror, at de andre hold er bange for os. Jeg tror, at de har stor respekt for os, fordi vi har et meget homogen hold, der består både af meget erfarne spillere, men også nogle unge spillere, som har været på vej frem i det seneste stykke tid. Det kan jeg godt lide. Jeg synes, det er et rigtig spændende hold, vi har. Og jeg tror, der er store muligheder i det, hvis vi kan få det til at flaske sig, og vi arbejder og kan komme til at arbejde 100% som et hold også. Og det tror jeg, vi kan. Nu nævner du selv de unge. Du står jo faktisk som den mest rutinerede, men Victor Axelsen er kommet med her i sidste øjeblik. Hvordan ser du egentlig hans muligheder under Thomas Cup? Jamen, jeg tror, at hans primære rolle her under Thomas Cup, det bliver at være sådan lidt på sidelinjen og lære at suge til sig alt, hvad han kan. Under kampene, under det her forhåbentlig nogle intense dramaer, der kommer til at udspille sig, og det er guld værd, den erfaring, han kan tage med hjem fra sådan en Thomas Cup her, og især hvis vi når langt. Om vi får brug for Victor på banen, altså, det må vi vente og se. Altså, jeg tror, at vi har en grundstamme, som man har tænkt sig at bruge, og så, hvis der så sker noget uventet, skader osv., der kan jo ske mange ting, så kan Victor komme i spil, og nu må vi vente og se. Altså, indtil videre, så tror jeg, det er vigtigt, at han lærer alt det, han overhovedet kan, og går til den til træning, og giver den sparring, han kan på bedste vis. Så det er en super tur for ham at få det her. Og puljen, I er jo faktisk favoritter, I også seedet etter. Til at gå videre for puljen, så venter der en kvartfinal. Der ved man ikke, hvem vi skal møde. Men det er vel realistisk, at I vinder puljen? Det må man sige. Altså, vi skal sørge for, at vi ikke tager noget for givet, og vi går 100% fokuseret ind til de to første kampe og kommer igennem dem på en god måde. Så er det første grundlag lagt for, at vi kan nå langt, og så må vi så se, så er der noget lodtrækning og sådan nogle ting, der også spiller ind, som vi ikke rigtig er herover. Men det må være første mål, det må være at komme igennem den her pulje på en god måde. Og sidste spørgsmål, jeg har i hvert fald hørt, jeg har ikke selv været der, det skulle være helt fantastisk at spille Thomas Super Cup i Malaysia. Du har prøvet det før? Ja, jeg har prøvet det før. Det er faktisk et af de største minder, jeg har fra min karriere indtil nu i 2000. Så jeg glæder mig helt vildt. Det er helt specielt. Thomas Cup er kæmpe, kæmpe stor. Og det er landskampstemning, som vi kender den i Danmark. Det er det, der kommer til at foregå i Malaysia her de næste halvanden uges tid. Held og lykke. Mange tak.